eller en uddannelsesinstitution, så har du mulighed for at få adgang til uddannelseslicenser på VitaCost. Du kan se mere om det ved at gå ind på www.vitacost.dk og bladre helt ned i bunden. Der har vi et punkt, der handler om uddannelseslicenser. Her kan du læse både priser og hvordan det fungerer. Hvis du vil mere, så kontakt os på support@vitacost.dk eller giv os et kald. Men den her video, den handler primært om, hvordan man bruger det, når man har adgang. Der vil være en hos jer, en underviser eller IT-afdeling, som har adgang til et licensstyringspunkt, når I logger ind på VitaCost. Og herinde, der kan I oprette og nedlægge licenser. På den bruger, vi har her, der har vi købt 100 licenser, elevlicenser. Det vil sige, at vi har købt 4 pakker med 25 licenser i hver. Og de her licenser fungerer således, at man kan oprette og nedlægge elever, men man kan ikke på noget tidspunkt have flere samtidige brugere, end det antal licenser, man har adgang til. Så når eleverne starter i starten af skoleåret eller deres uddannelse, så opretter man de licenser, der skal bruges, de konti, der skal bruges til de antal elever, der er på det her hold. Og når de er færdige med at bruge det, så sletter man dem igen, og så bliver licenserne frigivet til andre kan bruge dem. Hvis vi lige går ind her og opretter det første hold, lad os sige, der er 10, der skal starte her i uge 27. Det er en god idé at lave en note, der fortæller noget om, hvad det er for et hold, der er her, således at I nemmere kan finde dem og få dem nedlagt igen senere, så I ikke skal sidde og udvælge hver enkelt. Dem opretter vi. Som I vil kunne se, så er der et hak ud for hver af de her brugernavne nu. Og det er fordi, at det næste, der skal ske, det er, at I skal herop, og så skal I ned og vælge den, der hedder Hent passwordlisten. Og så får I en liste over de brugere, I lige har oprettet, og hvilke adgangskoder de har. Det er det, I skal udlevere til eleverne. Så den øverste bruger vil skulle have sit brugernavn U57 og så videre udleveret, og det password, der står ud for. Den lukker vi lige igen. Lad os nu se, nu er der altså gået 10 uger. Det her hold, det er færdigt og skal ikke længere bruges. Så går vi herind igen. Og så finder vi alle dem, der er på det hold, som vi nu skal have slettet. I det her tilfælde der er det ret nemt, fordi de er alle sammen dem, der skal slettes. Men ellers så skulle man have valgt dem, der var uge 27, når det var dem, der skulle slettes. Og så er det bare at gå ind og vælge slet brugere. Og der skal man jo så lige vide, at når de her brugere er slettet, så er de helt slettet, og det kan ikke fortrydes. Det vil sige, hvis der er nogle elever, der måske mangler at aflevere deres eksamensopgave, men så er det væk, når I sletter de her brugere. Så vær helt sikker, inden at I sletter dem. Sådan der. Så er alle 100 licenser fri igen, og vi er klar til at oprette det næste hold.